God lørdag. Så fik jeg lægget 20 minutter. Den er så lidt over 11 der. Så lad os komme videre med det her projekt med at slæbe de kasser ud her. Den her er meget let. Det er sådan en, der skal op i toppen. Jeg har sat til anden række, så den her 2,6 let. Så jeg købte sådan en af spritkuglepen, 30 kroner der. Det er lørdag i dag, så skal først betale huslejeregninger, så man kan altså virkelig lave møg i det i sin økonomi. Man kunne tage på druk, hvis man har taget på druk fredag. Hvis man lige hævede 2-3.000 kroner, og så taget til København og gået på café og spist og drukket og kom hjem kl. 1 om natten. Haft ikke så mange penge tilbage, og så kunne man jo så fortsætte i dag også. Så jeg havde 5.000 til rådighed. Kunne godt hæve 2.000 og taget ind til København, men det er altså ikke så godt at gøre lige nu. Min førtidspension kan stoppe. Der er jo lang måned, altså bedre at tage i byen. Hvis man vil gå ind og drikke penge, så bedre at lige vente til man har betalt sin husleje. Så gør jeg det så weekenden efter. Eller endnu bedre der, så gør jeg det. Kommer penge her. Fredag den 28. her. Det er det samme igen. Næste måned kommer penge igen fredag. Og så skal man betale regninger 1. december. Så er det jul. Så er det altså bedre at gå i byen. For eksempel fredag den 21. og 22. Bedre at gå i byen der. Slutning af måned. Så, og så hvis man har på 100 kroner tilbage, så får man penge en uge efter. Så må lige håbe, min pension kommer det næste halve års tid. Så fortsætter lige med at betale de der, hver gang jeg betaler det er jo en tredjedel af min gæld. Og til december er det jo halvdelen af gælden. Så hvis jeg bare betaler her med næste uge, så kan jeg komme helt ned på under 200 måneder. 3.100 kroner kom ned. Jeg kan bare sætte afdrag til 24 år. Det gør jeg så ikke. Jeg vil komme helt ned på 130 kroner om måneden. Så når jeg betaler det næste uge, kan jeg sætte afdrag ned til 130. Det vil jeg ikke gøre, fordi jeg når at bruge de penge mange gange. De her er toppen her også tomt. Så det er så en række, hvis jeg stiller det her, fordi så er det så 3-1, 3-2, 3-3. Prøv lige stille at give dem det nummer der, for så kan de komme ind igen her på den måde. En anden dag, det der skal kigge den igennem. Så lad os komme i gang, fordi jeg trækker jo tiden ud, når jeg bare står og snakker her. Lige smid den her lille julereklame, der lige smid ud. Det er legetøj. Det er legetøj og min kan stille kameraet, man kan ikke rigtig se noget, tror jeg. Man kan stille kameraet ned på stolen her. Kasse nummer 3-3. Der bøjler og sådan nogle ting. Så der en af gangen her 3-3. Jeg sidder bare klar. Jeg kan næsten ikke skrive, for jeg sidder sådan helt akavet ved venstre hånd. Hvorfor lige? Og så ikke tegnestreger lige det ud. Så ikke tegnesæt det der.
Så den skal lige først lige trille der. Lige trille den her. Det er så 3-2, det er den der vigtige kasse. Med 2 lyslar på en unik. Så er 2. Sådan et tungt. Det er så 3-1. Altså 3. Det betyder, at det er tredje række, kasse nummer 1 i bunden. Så den skal ned i bunden der. Så bare på pluk, men der kan ikke være 4 rækker nu. Kun være 3 rækker, jeg ved ikke om vi kan lige stille kameraet og her. Prøv at stille det her, det er lige meget bare lige sådan. Det skal jo ikke stå her. Det var så 3-2 her. Og 3-3. Står her. Det er sådan en let kasse, den anden der. Den skal op. Der er jo 12 kasser, så den skal bare op i toppen. Den kan bare komme op nu. Det er sådan en let en med poser. Jeg vil løfte en hånd. Den står som 2-6. Det siger, den skal en gang op i anden række op i toppen der.
Og det er så 2, 1, 2, 2, 2, 3. Lige på det derude. Så de andre kan ikke stå, så man kan godt give dem det rigtige nummer. Så det er jo nemmere nu, når der ikke er så mange ting. Jo mindre ting der er, hvor hurtigt kan jeg jo kigge dem igennem igen. Den her er meget tung. Så lille de er alle sammen meget tunge. Står ikke noget, det var så 3. Nej, det er 2. 2,3. 2,3. Og det er godt, det er en måde. Man kan købe nogle nye kasser. Jeg har Nyborg afpakken, så skal være det hele ud. Og man kan købe 20 nye flyttekasser fra Nyborg. Og så putte dem i helt nye kasser. Den her er meget tung. Det er længere på en. Det er så. To 2,2. Og den er tung, den anden også. Det her er også tungt, det er marber. Det er sådan noget, der skal makuleres det meste af.
kommer ind. Så kan jeg lige pause. Nu er det sat på plads. Hvis du skal cykle til Brugsen og købe 2 cola, en lille slik og på smidt op. Smid den her tunge pose ud, fordi så er en undskyldning for at gå i Brugsen. Jeg skal lige have løftet den her tunge, de tunge alle sammen. Smid. Kommer ind og 2,2. Og ståkæmper her. 2,2. Au! Der var sæt. Hvordan jeg skiller den kaster og flækken her. (2,3). Så mangler vi 3 kasser mere. Mangler de her 3 kasser der. Jeg vil lige tage en pause.